Vi er glade for at I er så sej og godt fundet på med jordbær. røden. Punktum. Jeg synes det er fedt, I er så fucking gag og random, og det kan jeg godt lide, for det er min humor. Tak til min mor og min far og lærerne, fordi de har givet mig den her mulighed for at blive interviewet. Jeg er meget glad for. Søren og Claus også. Jeg vil gerne sige tak for det super fantastiske fællesarrangement, I har lavet. Flere af dem, rigtig gerne. Fedt! Tak til lærerne, og tak til daughterne. Tak for det, I gør, og tak fordi I giver os rigtig godt år. Tak fordi I er anderledes, og I gør det rigtig godt. Vi er rigtig glade for jer. Tak for demokratiet, og fordi I lytter til, hvad vi siger. Jeg vil da gerne sige tak for det, der indtil videre er sket fra deres side. Det er givet os. Det er, at vi kan drille dem, og de driller os igen. Det er sgu meget fedt. Så det er meget bedre end folkeskole. Det vil jeg sige tak for. Hej lærer. Tak fordi I er selv og bare jer selv. Det er dejligt. Tak. Tak, lærer. Hej, lærer Brandrup Sminde. Jeg vil bare sige tusind mange tak for den måde, I underviser på, den måde, I er på. Det har været et kæmpe skridt for folkeskolen at komme herover, og det har været vildt fedt. Så tusind tak. Ja, jeg er rigtig glad for at være landet på en skole med sådan nogle gode lærere, som er engageret i hverdagen og eleverne. Tak fordi I må sove i dag. Jeg synes, det er mega fedt, at vi får lov til at være længere oppe. Fordi det er der ikke mange efterskoler, der får lov til at være der. Og så er de også ret large med netterang. Det er også lækkert nok. Tak for mad og MacBooks. Ja, jeg vil gerne sige tak til lærerne, fordi at, de er fantastiske. Jeg skulle gøre en god start ind her. Jeg vil gerne sige tak til alle lærerne og Rune Pedel for køkkenfolk, hele skolens personale. Thank you for putting up with me and letting me come to your school and making me feel accepted. Tak for denne anderledes lærerform, som virkelig er noget, jeg rent faktisk lærer noget af. Hej lærer Brandrup Sminde. Spirit fingers til alt. Tak for alt. Det er bare super. Det hele. Det skal vi for at være her. Hej med jer. Jeg synes, I har en helt fed lærerstil, og det var sådan set også derfor, jeg valgte skolen. Tak for det. Det var nice. Tak for at det var skide fedt år. Vi har lært en masse ting, og det er jeg meget glad for. Og vi elsker at lege med perler. Det gør vi. Jeg vil gerne sige tak for, at man altid er velkommen på lærerværelset. Jeg vil bare gerne lige sige tak til jer lærere, fordi I er så super nice, og fordi I virker så super oprigtige mennesker. Og tak fordi I er med til at gøre jeres skole super fedt. Jeg vil gerne sige tak til lærerne, fordi de er sofistikerede og hjælper os godt med vores arbejde. Jeg synes, de gør et godt job, og de er flinke. Hej, dejlige lærer. Tak fordi I forkæler så meget. Det er super luksus. Jeg synes, det bedste ved lærerne, det er, at de kan gøre alting til en positiv ting, og så elsker jeg Claus også, for han slikker. Hej, jeg hedder Anton. Jeg hedder Mikkel, og vi vil gerne give den op for alle lærerne, som gør et fremragende arbejde her på Brands. Ja, og vi vil specielt gerne give en pissestor tak til Mads, mand. Og med det K. Jamen, din kæft, ikke? Fuck, du er sej, Mads, mand.